Rasmus, lad mig lige skrue tiden tilbage til, der manglede 5 sekunder. Taget var ved at lette her i Scannell Hockey Arena. 3-3, troede vi alle. Hvordan oplevede du den situation? Ja, jeg ser det egentlig ikke rigtigt. Jeg ser bare lige pludselig, at alle folk er jubel, og jeg tænker, at det er super fedt. Jeg kommer tilbage fra 3-3 og får mulighed for at få et ekstra point i overtid. Og ja, så lige pludselig så annullerer de målet, og ja, så står vi her uden point, desværre. Du var over og få en forklaring af dommerne. Hvad sagde de til dig? Jamen, de var stensikre på, at der var høj stav, og når der var en, der var 100% sikker, så dømte de den. Og ja, mere kan vi ikke rigtig gøre ved det. Jeg har kaldt det her Metalligaens bedste kamp i sæsonen indtil videre. Er det den samme fornemmelse, du har, at det er en af de bedste kampe, som der har været spillet? Jeg synes, det var en god ishockeykamp fra begge sider, der blev gået til den, og der var højt tempo. Og det er ikke til at se, at vi har fri her over julen, synes jeg. Jeg synes, der blev gået rigtig godt til den, og ja, det var en tæt kamp hele vejen igennem. Og ja, det er bare lige nu, for at sige det rent ud, pisse ærgerligt, at vi står her uden point. Og 3 mål imod, hvor vi har en mand i boksen. Det er jo ikke tilfredsstillende. Nej, det var bestemt ikke godt nok. Altså, vi scorer heller ikke selv i powerplay. Det var heller ikke godt nok, men de scorer 3 mål i powerplay. Det er slet ikke godt nok af vores boksplay i dag, desværre. Heldigvis i ishockey, der er der hurtigt tid til revanche. Og hvilken revanche vi kan få allerede fredag aften, må det blive. Aalborg Gigantium, 5.000 tilskuere. Det bliver fedt. Ja, det bliver et kæmpe brag, og helt sikkert en kæmpe oplevelse. Og ja, det bliver bare rigtig, rigtig fedt. Jeg er sikker på, at det bliver Aalborg, de vil lave et brag derude. Og ja, det bliver lige så tæt og intens i dag, håber jeg. Ja, selvfølgelig håber jeg på, at vi får nogle point. Så selvom vi er skuffet lige nu, så kan vi egentlig også godt være godt tilfreds med indsatsen, og så se frem med oprejst pande mod kampen på fredag. Ja, det synes jeg helt sikkert, at vi har ikke tid til at bruge for meget tid på den kamp her. Vi skal se frem allerede på fredag. Der kommer en ny og ekstremt vigtig kamp for os. En kamp, som vi skal ud og vinde for at hænge på toppen. Så det er rigtig vigtigt for os, at vi er klar fredag. Tak for, Rasmus. Selv tak.